Hej og velkommen til endnu en video kanal Og i dag der er det simpelthen endnu mere Snowman Simulator Og jeg har simpelthen spillet det her spil virkelig virkelig meget siden sidst Vi har simpelthen fået 54 Rebirth Og det åbenbart har alle andre også spillet meget Så der er en der har 55, det er faktisk ret meget Men i hvert fald så har vi også fået mange Rebirth Og hvis I kigger på mine pets Så kan I se at de alle sammen er I kan se den der skrift der simpelthen er Uh, det er en uh, lille skrift hedder det Og uh, hvis I kigger på dem Eller hvis vi kigger her Så står der Mythical Tier Eller Mystical Tier hedder det Og uh, det vil sige at de alle sammen er fra den bedste tier Den er den Uncommon Epic Legendary har jeg faktisk fået en Uncommon Rare Uncommon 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 Rare Uncommon Rare Og Uncommon Alle sammen har jeg fået fra Hvad hedder det um fra det der sted, fordi der er simpelthen er kommet en ny opdatering, som gør, at det er meget lettere at få pet, fordi prøv at se, og jeg har allerede købt det her, det må jeg undskylde, der er simpelthen kommet game passes. og den ene, det er double sex base, det vil sige, der er dobbelt, man kan have dobbelt så meget i sin den der, og jeg har 55.000, jeg har plads til 55.000 nu, så er der kast uendelige snibbolde, så jeg skal, aldrig bruge, jeg skal aldrig bruge dem her for at kunne kaste snibbolde, det er meget rart, det må jeg også købe, så er der dem her, det må jeg ikke rigtig købe, fordi det er dem, der gør 25 plus 25 inventory storage. Her, og der er der en, der hedder 25, 50 og 100. Og det er ret ligegyldigt, hvis vi tænker på, altså, hvor meget jeg har her. Men så er der den her, som jeg har købt. Det er plus 1 equipped pet slot. Plus 2 og plus 3. Det vil sige, når man tager den her så sammen, så er det plus 5. Og man kan kun købe den en gang. Men man kan købe alle sammen. Så det er plus 5 i alt, og det har jeg have købt. Så det vil sige, at nu kan de have plads til 11 pets på samme tid. Hvor før kunne vi kun have plads til 6 pets. Så det er virkelig godt. Det er virkelig godt at have købt det her. Det koster ret meget, men øh, det har jeg offret, fordi det ja, så har jeg i hvert fald kunne, kunne ja, samle rimelig meget sne. Men prøv at se her, sneen er faktisk også blevet tykkere, som I kan se her, og det er blevet lettere at samle det her op, og prøv at se, hver gang jeg fik, hvor meget fik jeg der, jeg tror jeg fik sådan 8.000, vi har 24.000 nu, ikke? så tager vi, så nu får vi 32, vi får 8.000 hver eneste gang, en snebold er blevet lavet fuldt op. Det var meget mere end det, vi fik sidst i hvert fald, så det er blevet meget bedre nu, og vi har rebirthet 54 gange, det er ret mange gange faktisk, hvis man, hvis man tænker over det. Og hvis vi lige hurtigt tager sidste gang her. Bum, så har vi 55.000 55.000. Så giver vi alt ind. Der fik vi, hvor meget får vi? Vi får 25 Og på at se, hvor højden er blevet. Bare på én gang. Alt det der sne har vi farmet på én i en i sådan... Altså, jeg ved det ikke. Det er ret sindssygt. Lad os sige det sådan. Men det er ikke kun det, der er kommet. Vi kan løbe det selv alt det, vi har her. Det er ikke kun det, der er kommet. Der er også kommet slæder. for prøv at se her. Slæder. Og så står der, du, skal, du bliver nødt til at købe en slæde, før du kan spawn den. Det giver mening. Og øhm, det er simpelthen et sted, vi går hen. Fordi hvis vi går hen til teleport her, så var der home. Den vidste vi godt. Sandas workshop. Og nu er der også kommet slæder. Hvis vi trykker her, så kan vi komme over til købestedet Hvor vi kan købe slæder. Det er ret sejt. Så vi kan købe en elf slæde for 215.000 215, silver. Så vi køber en basic slæde for 40.000. Så vi kører den her til 250.000. Den er slæde. Køb. Confirm. Øh... Uh... Okay, sådan der, så nu står der, jeg skal trykke her Og så har vi en slede Kan vi køre den her slede? Øhm, hvordan kører vi den her slede? Skal vi måske sidde i det andet? Vi skal nok sidde i den anden øhm, sådan der Og oh, nu kan vi! Flyver vi? Undskyld, flyver vi? Ej, hvor sejt! Det er ret sejt, jeg ved ikke om, vi... om det er meningen, vi flyver Eller om, jeg tror ikke det er meningen vi... Jeg ved ikke, vi flyver i hvert fald Det er ret sejt, så nu har vi simpelthen en slede og Jeg ved ikke om vi kan samle snip. nej vi kan Okay, okay, det kan vi ikke. Jeg skal, der står, at jeg skal være i sneen samtidig. Så vi kan ikke samle sne, mens vi er på den her slede. Men vi kan kaste... Nej, jeg har ikke... Hva, hvad, mener du med, at jeg ikke har, Hvad mener med, jeg ikke har mere ammo? Jeg har købt uendelig snibolde. Okay, det var det godt okay. dumt at købe den så. <laughs> men nu har vi simpelthen sådan her. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan bruge den til. Men vi har nu en slede. Yay. Yay for mig, en slede. Åh, oh, der er et eller andet herinde. Det her var der heller ikke sidst. Men man, der var sådan, der var, der var dækket til, så man ikke kunne komme derind. Hvad er der herinde? Nordpolen. Men vi kan gå herinde. Og hvad, hvad er der? Åh, oh, det er kur. Uh, det er nok ikke, der skal vi nok ikke bruge slæde. Slæde, jeg tror jeg lige eller dig være. What? Der er kommet parkour eller i hedder det. Og oh, der er den der. Woo! Og oh, vi nede? What? Er det, hvad er det der? Er det bare en guld en? Er det bare en guld, eller er det sådan en... Jeg uh, ved ikke, jeg tror vi skal af her. Og så der. Åh oh, nej, den går den forkerte vej Eller hvad? Går den en vej? Går den anden vej? Åh oh, sådan Åh oh, hvad er det der? Er det en guld egentlig, Eller er det sådan en, en sindssyg en, der er meget bedre end guld? Jeg ved ikke om, om den kommer tættere på Det går ikke Vi tager hoppet sådan der Bum Nå, det var bare guld Nå, men hvad så kommer vi tilbage igen Nå, okay, hvad var det Okay, så er der bare kommet sådan noget Lidt parkour, hvor man kan få en guld ting for at klare den Okay, så det er ikke sådan noget Helt specielt Men men ja, det er i hvert fald kommet, så det er jo, det er jo meget rart, kan man sige. Okay, så nu har vi fået... Ja, der er ikke rigtig, der er ikke rigtig noget specielt. Jeg, havde, jeg så godt, at der var dækket til her, så jeg tænkte jeg sådan, åh, hvad, hvad er det, der er dækket til? Kan ud hvad det er? Og så er det, ja, det er ikke så sejt igen, vil jeg sige. Men, øhm, men ja, det er i hvert fald kommet. Der er også kommet noget andet nyt. Det er simpelthen... Åh, oh, ikke der. Der er kommet noget andet nyt. her. Re reusable. Og det er simpelthen, at øh, man kan købe en granat, som gør, at min snibbold det eksploderer. Øhm, hver gang de rammer i 5 minutter eksploderer de hver gang de rammer og det skader måske mere derinde Så kan man købe en dobbelt chance for at få et shiny pet. Og det har jeg simpelthen, det har jeg ikke gjort endnu, men det har jeg gjort det, er som jeg har skaffet mig 6 millioner guld. Og 6 millioner guld. Det er meget guld. Ja, det er meget guld for det første. Og for det andet, så så har jeg sparet op, og så har jeg jo tænkt mig at købe den her, som vi gør nu. Så kører vi den her. Bum. Og det vil sige at i 5 minutter, så alle dem vi samler op her, de er, der er større, der er dobbelt store chance for at de er shiny. Så nu og vi fik også en, en, unicorn. Så for nu af, så sidder jeg bare her og bruger alle mine penge på at åbne dem her. Og så prøver at se, om jeg kan få en shiny en, for der er jo dobbelt så stor chance. Så nu, alt det, jeg har brugt tid på, det er simpelthen, øh, og jeg ved faktisk ikke, om man kan se, hvad der er shiny og hvad der ikke er. Vi kan kigge på dem bagefter. Jeg ved ikke, om man kan se, om den er så, altså, de ser alle sammen shiny ud, fordi de, er sådan, de er sådan skinner og sådan noget. Men jeg ved ikke, om de er shiny. Jeg ved ikke, om det er sådan, de ser helt anderledes ud, eller hvordan. Big tong, alt som common. Hvis vi kunne få en Legendary, jeg fik faktisk en Legendary, den der Jack in the Box, det var ret heldigt. Og hvis vi kunne få, der er en mere, det er en Mystical. I kan se, jeg mangler faktisk kun to, så har jeg fået L. Epic og Mystical. Så hvis vi kunne få en af de to, eller begge to, det kunne være fedt. Det kunne være ret sejt. Vi har 4 millioner tilbage. Det skal nok gå, det skal nok gå. Bum, Rare, okay. Og hvad var det den, vi manglede? Nej, det var det ikke. Vi manglede en Epic og en Mystical. Epic og Mystical. Okay, jeg har så mange af de der. Gider man også kunne, ej, nu ved jeg ikke, om jeg også gider have, at de også laver det der, sådan, så man kan lave 10 af de her pets om til en, et eller andet. Det er, måske, det er måske ret meget, der kan blive... Der, så går de nok efter pet simulator ret meget. Men altså... Så et eller andet nyt, hvor man kan sådan samle en hel masse af dem til en bedre. Jeg ved ikke, om, der, om det er noget nyt. Det er sikkert bare at tage deres idéer og lave det lidt om. Det må man gerne. Det må man gerne. Jeg synes bare på en eller anden måde, at man skal kunne du, sådan, gøre dem bedre, når... Oh, Robo Penguin, har jeg fået den før? Ja, det hedder åbenbart. Det synes jeg ikke, jeg har set. Okay, jeg får rigtig mange af de der Nessie De er ret dårlige Gå væk med jer. Gå hjem Oh, Rare Uni, okay Uni, Unicorn Uni, Unicorn Det er en Unicorn Og oh, Big Tongue Okay, vi har 1,5 millioner tilbage Nu vil jeg gerne lige Jeg klipper ikke i det her, fordi at det, det har taget ret lang tid at uh, farme alt det her Så jeg vil ikke bare klippe og sådan, ja Og nu har jeg jo også uh, købt det der shiny noget Og jeg ved faktisk ikke, det kan være nogen af dem shiny Uden vi ved det Der er dobbelt chance Jeg tror, jeg ved ikke, jeg tror ikke engang jeg har fået en shiny før så det er ret sejt. Okay, vi køber en mere. Udover dem her kan vi købe en mere. Og vi har købt købt to. Vi har to. Okay, så sidste efter den her. Så er det nu det sidste. Please, vi får det godt. Nessie. Vi får altid den der dumme Nessie. Er du ikke dum? Du er ikke dum, Nessie. Du er bare... Jeg vil bare have en anden. Okay, lad os se her. Hvordan kan vi se om noget er shiny? Uh, jeg tror ikke, vi har fået nogen shiny. Jeg er ikke sikker. Det ser bare ikke ud som om, der er nogen gange, der er sådan særlig shiny. Hvis jeg skal være helt ærlig Men på den anden tid Det vi kan gøre Det er at vi kan sige Uncommon Put back Uncommon Put back Uncommon Alt alle det der uncommon kan vi putte tilbage ikke? Fordi så siger vi I skal væk Og så alle dem der er Hvad hedder det Er rare Kan vi tage ud Take out Take out Så det vil sige Nu skifter vi jo nogle af dem ud ikke? Så det er, jo, det er jo ret godt Okay der er faktisk ikke flere Og hvor mange har vi nu Vi har 9 equipped ud af 11 Så vi kan faktisk tage den her på Og tage Hvad bedst egentlig Øhm, um, sexbaseret. Den her. Den er bedst. Okay, så lige nu har vi det bedste vi kan have på. På, Men. Der er ikke nogen, der er shiny, vel? Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke ud som. Hvorfor. De her to, de er forskellige. Vent! Oh, nej Der er så bare level op 83.000, level op 76.000. Så ved jeg bare ikke, om den er bedre. Jo, den er bedre. Den her. Den der, den er bedre end den her. Så der er også nogle af dem der, der er anderledes. Og okay, vi så spiky her? Spiky? Hvad for den er bedst? Jeg tror, den har den er bedst, for den, den er mest guld. Eller der, der, den kan sælges for mest guld. Men vi kan også bare sælge dem alle sammen. 20.000 guld kan vi sælge alt det med for. Nej, ved du hvad? Jeg tænker ikke, at vi sælger dem, fordi hvis det nu er, at man kan lave dem om til et eller andet, så er det, ret, så er det rimelig rart at have dem. Ikke? Så nu har vi dem her. Bum, det er simpelthen det allerbedste, vi har, vi kan have. Det er dem her. De er ret gode. Og før havde vi 55.000 i backpack space. Nu er der 58.000. Så den er der blevet lidt lille smule bedre. Little bit små small bedre. Så hvis vi nu tager en af dem her. Før fik vi 8. Det gør vi stadig. <laughs> så der er ikke rigtig sket så meget. Så meget i hvert fald. Ikke sådan. Ej, det er ikke, det er ikke noget at råbe på raffer, kan man sige. Men vi kan jo også godt prøve at købe en af de der. Ehm. jo, snubberes vil explode. Åh, oh, der er den tæller ned der. Okay, så hvis vi nu lige køber en af dem her. Bum. Og så vil vi lige samle nogle snibbolde og finder et sted. Vi kan tage en slæde på. Det er en god idé. Vi tager en slæde på, og så, så hopper vi lidt rundt her. Med den her slæde på. Okay, undskyld, kan jeg lige komme op i den her Sådan der. Okay, så finder vi et sted, hvor der er mega mange snemænd. Og så prøver vi bare at dræbe de der og se, om der er et eller andet, om der, om der er sket et eller andet. Okay, er der snemænd? Der er der. Men jeg vil gerne have nogle af de der kæmpe snemænd. Nogle af de der, en af de der på 50.000. Er der nogle af dem? Åh, oh, vent, det er der. Vent. Har det der været der hele tiden? Det der med, at man kan gå ind der. Vent, så har det måske været der hele tiden, fordi jeg tænkte på det der sted. Fordi det er jo stadig lukket. Vent, så det er faktisk stadig lukket. Og oh, men kan vi ikke engang samle dem her op? Jo, oh, det kan vi. Åh, oh, det kan vi. Det er faktisk meget godt. Så kan vi øh, køre rundt og samle dem her op. Åh, oh, det kan vi ikke engang. Det er ret mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Okay, så vi kan stadig komme derind. Der glæder jeg mig til, at, at de åbner det der sted. Det er ret sejt at, at, at se, hvad der, hvad der er derinde. Okay, men hvis vi lige hurtigt finder nogle af de her snimand. Der er på 150. Kan vi ikke finde nogle af de der på 50.000? Fordi, ja, lige nu så skader jeg. Vi kan se, hvad jeg skader. Jeg skader 1.100 hver gang. For en snibbold skader 1.100. Det er ret meget for en snibbold, der skade. Og for dem, der har 150 liv, det er bare et slag. Så finder jeg ikke rigtig ud af, hvor gode de her... Den der... Vent, det var dumt. For nu, nu tigger tiden. Jeg har 200 sekunder. Jeg har 200 sekunder til at finde en snibbold. Kan du være sød og... Oh, okay. 200 Åh, oh, der er nogen der. Men er det ikke kun det på 1000? Nej, men det er ikke engang det på 1000. Hey! Jeg... Det er måske ikke så godt det her, fordi Lige nu tækker tiden, og vi kan ikke finde en snemand der, der er over 150 Og oh, okay, det er måske ikke så godt Spil af Robux Kom nu What, okay det er rimelig, what? okay Det var altså rimelig sindssygt, og det er ikke engang min det der, det kunne have været min det, det er da det min Vi kan faktisk lave min højere, vi kan prøve at se hvor, hvor høj min er, når det er, den er, den er fuldt øh, høj Nu skal vi bare lige have fundet en snimand Kan vi få lov at finde en snemand tak Ved du hvad ved du hvad, så tager vi bare den her gruppe, der står herover. Det er også fint nok Vi tager den her gruppe herover. Men kan vi gøre det, mens vi sidder på? Og det kan vi De gik begge to i stykker Men jeg tror faktisk ikke engang, at det, det skader mere Jeg tror faktisk bare, at det skader dem rundt om Så er det jo fint nok Så er det jo lige præcis det, vi skal bruge Okay, det er ret sejt Bænk Åh, oh, jeg ramte skærmen Okay, det er dumt Det er dumt, okay jeg gider, jeg ved ikke, jeg vil have dem der. Det, de giver ikke særlig meget, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det er mere bare det der med at få de der kills op. Jeg har kun 60. Der er folk, der har flere tusind, flere hundrede tusind nærmest. Så ja, det er nok lidt ligegyldigt. Så går vi tæt på her, og så boink. Men i boink. Og dem der, og så går vi tæt på her, og siger boink. Og boink. Og boink. Så vi behøver faktisk ikke engang ramme helt. Og så alligevel så rammer den, fordi det er sådan, ja, det er sådan et noob-sikkerhed-agtigt. Okay, så hvis vi bare lige gør sådan her, så rammer den også flere på én gang. Det er ret sejt, det er faktisk ret sejt Og så der, og helt derover Og okay, vi lige lidt mere fart Lidt mere fart, øh. og sådan Det er sejt. det er faktisk ret sejt Okay, men jeg tænker faktisk lige, at det vi gør nu Det er, at vi prøver, øh, og oh, ja, Den er faktisk lidt irriterende, den der Hvis jeg skal være helt ærlig, er den slæde lidt irriterende Så hvis vi nu lige tager hjem til mig Øhm, hjem til mig, det gør vi ved at sige øh, home, yes Og øh, så prøver jeg faktisk lige at samle nok sne Til at den her, den er fuldt hvad hedder det? Den er sådan klar til at rebirth-agtig Og så kan vi se hvor høj den er Fordi Den er ret høj Og jeg har ikke tænkt mig at lave den der op i dig Eller den der parkour noget Fordi nej, oh nej Ej nej så, Ej så vil jeg, sådan vil jeg ikke bruge min dag på oh, det Det er måske lidt spild af tid Fordi at det eneste du kan få Det er de der candy ting her Og det er øhm, Det er ret spild Fordi du kan ikke rigtig bruge det der candy til så meget Vi har 800.000 Så vi kan faktisk godt Sige jack in the box Dig kan vi faktisk godt opgradere for 500.000 Og prøv at se her 145 160 138 Vi fik 3 for 100, nej for 500.000 guld fik vi tre mere i sack space. Wow. Det er godt nok meget sack space. Altså wow. Det er godt nok det værd. Det er så meget det værd. Altså. Nej det var en joke. Det er ikke det værd. Det er ikke det værd. Så guld er mega dårligt. Jeg ved ikke de burde, de burde gøre guld bedre. De burde godt buff guld. Fordi det Ja, det er ikke sådan helt så godt. Eller i hvert fald burde de gøre, så man kan finde mere af det. Eller gøre sådan, så det koster mindre eller et eller andet. Det der guld, det er, det er ret, det er ret dårligt. Det er ikke balanceret endnu. Så det, ja, det må vi vente med. Men i hvert fald, så kan vi lige se her, den er oppe på 51%, så hvis vi bare lige tager lidt mere her, vi, kan faktisk, vi skal faktisk kun gøre det fire gange, fordi vi får 25% hver. Fire gange, hvor er det, vi har fuld, ja, fuld backpack her, og, øhm, og, så bliver den simpelthen fyldt op. Så er vi simpelthen klar til at kunne rebirth, hvis vi lige gør sådan her. Bum, og inden vi gør det, inden vi gør det, så skal vi lige hurtigt se her. Er I klar til at kigge op? <laughs> vi kan, engang, vi kan lige se, på lige at overveje dem, der er på sådan 200 rebirth, 300 rebirth. Hvor høj er det, de er ikke engang loaded ind det der oppe. Jeg har ikke engang lyst til at lave den der oppe, men alligevel har jeg lidt lyst til at lave den. Eller jeg kommer nok ikke til at lave den hele, Hvad er det der? Og skal vi lade det blå? Hvad er det her overhovedet? Jeg kan trykke på den, hvad kan jeg så gøre? Jeg kan trykke på lysene, det kan lave lys, farverne om. Jeg kan trykke på dem her, på trykke på den her, og hvad så? Nu er den blå. Åh, oh, det er min backpack, der er blå. Så ændrer min backpack, og oh, den skal være blå. Den skal være blå. Okay, så hvis vi lige hopper herop, og oh, heroppe det kommer til at tage lang tid. Det kommer til så lang tid, men de sagde, der stod, at de har gjort sådan, så der var rimelig mange af de der candy canes. Eller de har i hvert fald gjort sådan, der var flere candy canes her. Og det synes jeg ikke, der er. Jeg klager lidt, fordi det synes jeg lidt ikke, der er. Jeg synes ikke, der er nogen, og jeg har ikke lyst til at tage hele vejen derop. Helt Hvad er det der? Nej, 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 jeg er ude. Nej, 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 det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Vi Rebirth her. 84.000. Hvor meget? Der står her faktisk. det? Of den højde, næste, okay high. højden for den næste snemand kommer til at være 2500 øh, feet og den, den højeste vi har bygget indtil videre er 2400 og rebirth 55 det næste vi får det 77.000 guld huh. Det er mange. Det er simpelthen mange. Og nu er vi oppe på 55 rebirth. Og øh, det tror jeg at øh, det bliver episoden for i dag. Jeg håber at I nød videoen. Hvis I gør, må I da meget et like. Og jeg skal nok optage igen, når der kommer en ny episode. Eller en ny opdatering herindefra. Men i hvert fald så er der ikke andet at sige end at vi ses til næste video. Ej.